Ja, hej og velkommen til min afrapportering af mit træningsprojekt. Vi lavede det her træningsprojekt, og i den her PowerPoint, eller i den her fremlæggelse, vil jeg snakke lidt om de målsætninger, jeg har sat mig i starten af forløbet, og så den træning, jeg lavede i løbet af forløbet, og så det resultat, jeg kom frem til på baggrund af den træning. I løbet af den her PowerPoint, så vil jeg også snakke lidt om noget teori bag nogle af de øvelser, vi har lavet, og hvad formålet var, hvad man kunne få ud af det her. Men mine målsætninger først og fremmest. I forhold til mit kondital, så løb jeg et startresultat på 48,4. Og her tænkte jeg, der er plads til lidt forbedring, så derfor satte jeg en målsætning på at opnå en 8% forbedring, hvilket så ville komme til at lyde på et kondital på 52,2. I forhold til skulderpres, så skulle jeg tage 20 kg med 6 gentagelser. Og min målsætning, så tænkte jeg, der kan jeg godt komme op til 10 gentagelser. I forhold til planke lå jeg 3 minutter og 15 sekunder som startresultat, og satte min målsætning på 4,5 minutter. Det er det ikke rigtig en øvelse, jeg har lavet så meget før, og derfor tænkte jeg, der er plads til noget forbedring. Og i forhold til squat, så tog jeg som startresultat 90 kg med 6 gentagelser. Og jeg tænker godt, at jeg kunne komme op og tage 90 kg med 12 gentagelser i stedet for. Ja, men hvordan kommer jeg så frem til de her slutresultater? Eller hvordan vil jeg opnå min målsætning, kan man sige. Vi havde den her træning 3 gange ugentligt. Herunder, hvor en af træningerne var i den ugentlige idrætstime. En træning, tror jeg så, i fitnesscenteret eller hjemme. Der afhang lidt af, hvor lang tid jeg lige havde til det. Og så en træning i form af noget løbetræning. Grunden til, at man træner de her 3 gange ugentligt, det er for at opnå det her superkompensation, hvor man skal vente de her tilpas antal timer efter ens træning, for så at træne igen for at opnå det maksimale resultat. Her på grafen er det vist at være 48 timer, hvilket det så cirka bliver, når man træner 3 gange ugentligt. Men det er lidt forskelligt fra person til person, hvor lang tid den periode lige er. Hvis man træner for ofte, så oplever man den her tilbagegang, fordi kroppen simpelthen ikke kan nå at, når du træner, så nedbryder du dine muskler. Og hvis du holder for lange pauser, eller holder for korte pauser, så kan kroppen simpelthen ikke følge med, og derfor nedbryder du flere muskler, end du opbygger. Og hvis du så ikke træner ofte nok, så oplever du ikke nogen forbedring, fordi så oplever du bare vedligeholdelse af dine muskler. Ja. I forhold til den træning, vi lavede i den ugentlige idrætstime, så var det jo hovedsageligt med fokus på noget CrossFit, som jo er alsidig og funktionel. Den er alsidig, fordi den består af mange ting. Den kan bestå af nogle styrketræningsøvelser til nogle konditionsøvelser. Og den er funktionel, fordi den kan bruges til mange ting. Den opbygger rigtig mange forskellige muskler rundt i kroppen, fordi du laver alle de her forskellige øvelser. CrossFit, den udvikler alle kroppens muskler, fordi man laver de her store bevægelser, som ligesom får gang i alle musklerne, selv alle de små, der sidder rundt omkring. Og med de her store bevægelser, så får man også gang i alle ens led. CrossFit, den består også ofte af de her kropsvægtsøvelser, som vi også lavede mange af. Eller de her øvelser med redskaber som kettlebells eller wallballs eller sådan noget. Formålet med den her CrossFit, det var jo, at man kunne forbedre sin muskeludholdenhed. Fordi man jo laver belastning, flere gentagelser, hvilket ligesom gør, at man øger muskelfibrenes udholdenhed. Og så har jeg lige smidt det her eksempel på en træning, vi lavede en VUD 1, hvor vi lavede noget med skulderpres og wallballs og noget swing, og så holdt en lille pause, shibe, box and row, en lille pause, burpee, squat, sit-ups, og så en lille pause. Ja. Så lavede den her træning i fitnesscenteret eller hjemme, hvor jeg så lavede noget styrketræning. Styrketræning har jo 2 elementer. Man kan enten forøge sin muskelvolumen eller forbedre sine nerveforbindelser. Det at forøge sin muskelvolumen, det kaldes faktisk hypertrofi. Ja. Her lavede jeg noget træning med meget vægt, meget belastning, hvilket jo så var meget intensivt. Og så med få gentagelser frem for mange. Så har jeg lige smidt nogle eksempler på mine træninger ind. Jeg har forsøgt mig med noget pyramidetræning, hvilket er første gang, jeg har lavet det. Hvilket havde som formål at forøge sin muskelstyrke. Både volumen og ens nerveforbindelser. Fordi du både har det her med lidt flere gentagelser som 12, og så lidt færre gentagelser som 2. Det her det var i forhold til skulderpres, hvor min personlige RM var 32 kg. Og så beregnede jeg derudfra de her forskellige 5 trin med procentvis af belastning, hvor man starter med 70, 85, 95.
Og så selvfølgelig færre gentagelser ved 95 for træningens nerveforbindelser. Og så trappe lidt ned igen til sidst. Så forsøgte jeg også med cirkeltræningsprogram, hvor jeg for eksempel fulgte det her, hvor jeg så var hjemme og lavede lidt forskellige øvelser, efterfulgt af lidt hvile. Det var lidt forskelligt. Jeg valgte lidt forskellige programmer, jeg fulgte, hvor man så lavede lidt forskellige tidsrum. Ja. I forhold til min løbetræning. Løbetræning, det er jo for at kunne forbedre sin kondition. Hvilket jo selvfølgelig også var et af de emner, vi kiggede på, når vi skulle vurdere vores resultater. Og ens kondition, det er jo kort sagt den mængde ilt, ens krop kan levere sine muskler. Fordi altså kroppens muskler, de har jo meget brug for ilt til at lave den her respirationsproces. Altså for at musklerne overhovedet kan fungere. Og udøve optimalt. Kondital, det skulle jo gerne afbillede ens kondition, og det måles i milliliter ilt per minut per kilo kropsvægt. Her var det selvfølgelig lidt en fejlkilde, at vi ikke skulle inddrage vores kilo kropsvægt i beregning af vores kondital. Kondital, det fungerer som en optimering af åndedrætssystemet, ens blodkredsløb og ens muskler. Så det er også godt for rigtig mange ting, kan man sige. Min konditionstræning, min løbetræning, den lød på både noget intervaltræning, løb med pauser og høj intensitet. Jeg prøvede lidt forskellige apps, jeg fulgte. Jeg fandt ikke rigtig noget, der fungerede sådan super godt. Så det satte jeg ikke lige noget ind med. Og så lavede jeg noget kontinuerlig træning, løb uden pauser. Hvor jeg løb en tur. Det gjorde jeg enten 1 eller 2 gange om ugen. Det var lidt forskelligt fra, hvad jeg lige havde tiden til. Altså lige et billede af et af mine løb, hvor jeg prøvede ligesom at gøre det lidt mere intensivt, for ligesom at ramme de her 85% af min maksimale puls, når jeg var ude at løbe. Mens jeg ved intervaltræning selvfølgelig løb noget mere intensivt, og så gik de her små pauser indimellem. Ja, så kom vi frem til mine resultater. Mit kondital, den vil lyde på 51,1, hvilket jo selvfølgelig var det lavere end de 52,2, jeg havde sat mig for. Og det var jo så en stigning på 5,6% frem for den 8%, jeg havde sat næsen op efter. For det skulderpres, så kom jeg faktisk lidt over mit mål. Jeg så 20 kilo 12 gange i stedet for de 10 gange, jeg havde sat som målsætning. Planke, der lå jeg i 4 minutter, hvilket jo så naturligvis også var lidt lavere end min målsætning. Men squat, det var, der nåede jeg også lidt over min målsætning med 14 gentagelser i stedet for 12 med de 90 kilo her. Så har jeg lige lidt refleksioner på det her, naturligvis. Jeg er sådan set godt tilfreds med de resultater, jeg har. Jeg synes, jeg trænede godt for det, hvilket jo også afspejler sig på mine resultater. Men ja,